Jeg hedder Dennis Lind, jeg er 23 år gammel, kører for Massive Motorsport. Det her det bliver min fjerde sæson i DTC. Hvordan bliver den her sæson for dig, Dennis, hvis du skal sætte ord på det? Den bliver bedre end sidste år, og det gør den ved at vinde mesterskabet. Sidste år du blev 2, og så kan den kun blive bedre ved at vinde. Du lyder helt skråsikker. Hvordan kan du være så sikker på, at du vinder? Fordi jeg tror på mig selv. Jeg tror på teamet. Og jeg ved, at vi har den bedste park sådan overall af alle teamsene, så jeg er ret sikker på, at det kan lade sig gøre. Der er en masse træning involveret i sådan noget her. Der er den fysiske træning, den mentale træning. Kan du prøve at tage den mentale og fokusere på den? Hvordan forbereder du dig? Jamen, der er en del ting, der spiller an. Altså, man skal jo have sit bagland i orden, for at alt det fungerer. Så det er meget vigtigt, at der er balance i ens hverdag. Faktisk noget af det vigtigste, fordi alle kan komme på en racebane og køre race, men man skal også kunne være hurtig og kunne placere hovedet der, hvor man er. Så når man siger sådan et ord som racecraft, hvor kommer det så fra i dig? Det kommer på banen. Racecraft, det er jo et meget bredt udtryk. Det er jo respekt for andre kører, mens du er på banen. Men med den respekt følger også en vis hårdhed over for andre kører, og der tror jeg er en af de helt hårde. Nu går det i gang her i slutningen af april. Hvad arbejder du mest med sådan lige op til, altså ugen op til? Ugen op til, der vil jeg sige, der trapper jeg meget ned på min fysiske træning. Tager et skridt tilbage, formindsker skaderne, hvis der er nogen. Men mest sørger for at være, som du selv har sagt, mentalt klar til mesterskabet. Og det gør man ved lige at tage et skridt tilbage, og så forberede sig på, hvordan man lægger strategien for det første løb. Nu kan jeg se, du har taget en kasket på til dagens anledning, men ja. der er jo også noget andet, der er super vigtigt. Det er jeres hjelm. Ja. Hvorfor er den så central for jer som kører? Altså, hvorfor er det, at den rører man bare ikke ved? Den beskytter vores hoved. Så simpelt. Ja. Ej, det er vores... Vi får ikke lov til at vise vores kønne ansigt, når vi sidder i bilen så tit jo. Så det er jo... Jan han har jo sit design, som han har kørt med de sidste 80 år. Og jeg har mit, som jeg har brugt siden jeg var 16. Så på den måde så har det også et glansbillede, eller det billede af vores udtryk som personlighed, der er i hjelmen. Og hjelmen er vigtig, men så ved vi også godt alle sammen, at sportsfolk de kan godt have sådan nogle små quirks med, hvad de lige skal banke på, inden de skal ind i bilen, eller hvad de lige skal rykke lidt i. Har du sådan nogle? Jeg sætter mig ned på hook foran bilen, eller faktisk ved døren, hvor jeg hopper i. Helst i det, jeg skal til at hoppe i bilen, hvor jeg lige sidder et minut lige og tømmer hovedet for tanker. For at tænke løbet igennem, ser starten for mig, alt sådan nogle ting. Hvad giver det dig? Det giver mig en større koncentration. Det er sådan set det eneste. Du gør dig klar? Jeg gør mig bare klar. Og så sig det lige igen, hvem vinder DTC i år? Det gør jeg.